Hej, nu skal det handle om mine høreapparater. Men allerførst lige et par ord om noget andet, som du kan putte i ørerne, nemlig AirPods. Du kender dem godt. Apples trådløse hovedtelefoner. Dem, der ser ud som om, at man har mokket en skumfidus ind i øregangen. Jeg ved ikke med dig, men jeg er ikke ret vild med dem. Der sker noget med kommunikationen, når den ene part har sådan nogle AirPods på. Det er som om, man kan komme i tvivl om personen vitterligt koncentrerer sig om det, der bliver sagt. Og at kommunikationen faktisk bliver dårligere, det er der bevis for. Det er nemlig med AirPods, ligesom med mobiltelefoner. Og det er der lavet mange undersøgelser af. Hvis to mennesker snakker sammen, og den ene har en mobiltelefon i hånden, så sker der igen noget med kommunikationen. Den bliver ikke så nærværende. Du har sikkert også oplevet at være til et bryllup eller en konfirmation, og så er der en, der holder tale, og selvom talen er rigtig god, så sker der noget, hvis der hele tiden bliver kigget i mobiltelefonen, der hvor man har noterne. Sådan er det ikke med høreapparater. Høreapparater har alle de fordele, AirPods har, bortset fra, at man ikke kan se dem. Masser af fordele, stort set ingen ulemper. Og der er én fordel, som virkelig betyder noget, i hvert fald i vores familie. Jeg elsker Leonard Cohen. Jeg kan lide hans musik, hans stemme og ikke mindst hans tekster. Men Helle, min kone, hun hader ham. Og når vi er på langtur i bilen, og vi skal til Jylland lige her om 5 minutter, så kunne jeg godt tænke mig at have Leonard med i bilen. Det er dejligt at køre og høre god musik. Men jeg gør det ikke, fordi jeg ved, hvad der sker. Helle, hun himler lidt med øjnene, og så kalder hun mig en musikalsk boomer. Det ved jeg ikke. Nu har jeg Leonard inde i ørerne i høreapparaterne. Helle kan sidde ved siden af, hun går ovenikøbet sove hele vejen i sikker forvisning om, at hun ikke er gift med en boomer. Det her, det er altså fedt. Det er så fedt, at du næsten skal glæde dig til, at du får et høretab. Det skal du ikke. Vi skal til Jylland. Vi ses. Kom så, Leonard.